Hvad, du lander ovenpå som en prikket X, ikke? Jeg landede ikke op ovenpå. Du ramte den der bygning, så du faldt helt ned. Nej. Men du trykkede X, ikke? Jeg er lige ved siden af dig. Ja, men du ramte din egen bygning, så du faldt helt ned. Nej, jeg trykke damage. Nej, fordi du trykkede X, jo. Nej! Men jeg har øjne. Du er så dum. Hvad er det der? Mange har så. Ej, jeg er lige senere. Det er det. Så længe. Kom 3 gange. Kom 3 gange død. Han er død, du. Ved jeg godt. Så nu Der er har det du sgu da. Der har du sgu da en eller anden smuk jeep her. Hvad var I der? Jeg hang fast i et lygte, eller et pæl. Har du dem her, eller hvad? Ej, hvor er du en fed guffer! Jeg er ikke andet end skud, og det må du nok have. Jeg er pisse. Der er 100 skud i ham der, hvis du vil have dem. Jeg lever ikke der. Skyd. Jeg stoppede. Nej, der er til. Jeg er ligeglad. Bare Kiggede for længe på mig. Jeg står og skyder begge to, ikke? Nu står jeg helt med min tilbage og skyder. Jeg dør. Han er henne på Jeg skal lige ud og have noget mere ædelse. BB. Han er henne på huskanten derinde. Er du det pondan? Huskanten. Ja, det sidste. Jeg har by the way mistet min hjelm. Wow, if I wasn't reloading, one of you should be Yeah, dead. yeah. Jeg fandme. Stinker hver en lort, mand. Billedet er lidt godt, din fede bot. Hvor mange Hvor der maps er- har du? 10. Hvad? 10. Din nasser. Kør. Hvad? Bare lige om for at tage en ekstra op, så får jeg ikke den ekstra, så nasser du bare min. Mine medkits. Hvad er så, man? Hvad gjorde du så af den rigtige body armor? Døde for fanden. Hvad? Den ligger her. Nej. Der var en rigtig Jo. body armor i ham her. Nej. Jo, der var. Den har jeg ikke haft penge nede i ham der. Du kan der det. Så giv mig lige min makeshift tilbage. Du kan ikke være næsten. Det var ikke den, jeg bedte om. Spurgt! Jeg mistede din makeshift, okay? Det er mig, der har skudt alle sammen. Du kan fandme ikke klage. Du har bare kommet og sat din fucking osterløg ned i alle sammen, mand. Hvad laver du? Ja, jeg prøver at gå i bag. Kør. Der mangler en hjælp. Du synes bare tyk. Jeg kan se gassen. Jeg skal komme ud af mit røvhul nu. Jeg dør. Det kan virkelig tak for spillet. Ned. Stop af. Hold en. Ned joint. Står bare der på lyskrydset, står og venter på et video. Bare en lille nat. Kom ind. Jeg skal komme. Står lige og venter på bussen. Har du tjekket alle de der 20, der ligger her? Nej, tjekkede en, så er det kun navn. Så tænker jeg, han gider ikke til. Shit, der var nogen der. Husk ham der. Jeg skal sgu hjælpe med ham. Jeg fik sgu kald. Jeg fik kald, Fris. Jeg optog det. Jeg skadede en. Nej, til bil lidt til mig. Bil lige herinde. Shit. Kyder på mig. Kommer og nakker mig. Jeg skal ned og blive færdig. Jeg mistede body armor. Har du ekstra? Ja. Jeg ramte ham 3 gange. Jo. Der var 2, der døde til en vej med det. Jeg skal lige have medkit på. Ja, jo. Jeg mistede hjelmen. Men jeg skal lige ud af. Jeg er klar. Og nu er jeg ikke nogen body armor. Tror jeg ikke heller ikke, jeg har. Jo, det har jeg. Det er min. Vi lutter det. Ham der, han har body armor. Den der. Øj! Der kom en bil. Det er vi ikke skudt på i morgen.
Ej, hvad fanden laver bilen? Ej, nu bliver jeg skudt på. Væk fra mig, væk fra mig, væk fra mig. Shit, dør der. Det gør jeg. Kom ind. Kom ind, Friis, kom ind. Nej, han er ikke det, men det gør. Bilen, den er til bilen. Er der en body armor, nej? Jeg plukker efter, det ved du godt, det gør. Den body om mig. Kom ind. Kør den her. Jeg bløder sgu. Så står vi den sten der. Nej, jeg har ikke mere benzin. Nej! Er det en fucking joke? Så er en bomber igen, hvor er du henne? Jeg sætter mig ind i campingvognen. Fuck. Det gør jeg. Hvad gør du? Jeg er blød, men det er stadigvæk. 70 okay. Jeg er blødning. Jeg overlevede det ligesom. Meget condition havde din bil op. Shit, den står sgu helt op i skyen. Der er ikke mere fuel på den. Lad være med at sætte det ind. Okay, fint. Er der en ved siden af os? Nej, det er Han vil se en der. Det spil her. Så skriger han. Vi lader bare lige den gamle. Jeg er blevet af mange bandager ind, jeg er 20. Ja, jeg kom ind. Don't shoot me. Jeg ved ikke, vi bliver skudt på 3 sider. Jeg ved ikke, jeg hopper ind i den. Kom ind i bilen. Rip mit hjerte. Jeg skal lige have en medbas på. Nej, nu bliver jeg sgu lige siden af. Fordi jeg kan ikke mere. Jeg tror mig, jeg hopper ud. Nej, du skyder selv igennem vinduet. Kom, vi bliver så op ind i bilen. Okay. Kom. Hvor blev vores speed af? Jeg ved ikke, hvad for en der er fyret, hvad for en der ikke. Det er den der. Min hjælp, kør! Oh my fucking god, man. Nej, venner! Jeg synes, jeg har 50 HP. Kom ud af det lort her. Nej! Oh my fucking god. Jeg har ikke nogen ekstra hjelm. Har du ikke en? Nej. Men den kan du desværre ikke få. Vi mistede 30 hjelme og alt muligt body om os på det der. Du skal fighte, jo. Så er der ikke en der i busken? Jeg ramte 3 gange instant. Jeg ramte den kun en gang. Det var lidt pick-up kid. Oh shit. Så jeg ikke skyde for retning. Så kommer jeg der. Hop af, bare hop af nu. Han er også her.